Mark, hvad drikker du i aften? Jamen, nu er jeg blevet inviteret til den her fine podcast, så jeg har taget, jeg sidder jo her på Fyn, en ale nummer 16 med. Det er jo vores dejlige konsumøl her på øen. Ja. Det lyder godt. Jeg tror ikke, jeg er så fin på den. Jeg har sådan en skovløst birkebryg. Det var sådan lige det, jeg kunne komme på. Den er også rigtig fin, det vil jeg sige. Den har du prøvet? Ja. Så kan jeg godt hælde op. Yes. Hvor sidder du henne nu her? Jeg sidder inde på det, der bliver kontoret i vores nye hus. Ja. Jeg vil bare sige, at jeg står op. Vi har ikke fået lavet et bord endnu. Så det er også sådan pumpet med energi, ikke? Jamen, det lyder godt. Det lyder som et projekt. Ja, det er det også. Jeg kan sige, jeg har også lidt et projekt. Jeg sidder nede i vores kælder, i vores sådan et legerum, vi har. Der er også kontor, og jeg sidder lige her og kigger ind i en madras, jeg har sat op foran mig på skrivebordet, og bag mig, der står der sådan en klip-klap madras, foldemadras, som jeg har sat helt op i nakken af mig, så jeg håber ikke, jeg kommer til at skubbe til den. Sådan. Simpelthen for at undgå rumklang. Det var det store tema for sidste podcast. Ja, det er rigtigt. Jeg har desværre ikke lige fået taget nogle tiltag af den art. Jamen, det lyder fint indtil videre. Det var heldigt. Godt. Jamen, Mark, fedt, du har lyst til at være med her. Jamen, selvfølgelig. Jeg må jo ærligt indrømme, at der faktisk inspiration til den her podcast, der er en snert af noget af det, du har lavet, fordi at jeg har fulgt sådan med i det, du har siddet og skrevet på Alt om ledelse især. Ja. Og jeg har syntes, det har været super fedt, fordi det har altid været velskrevet. Så jeg tror faktisk, det er måske sådan et af de eneste sådan danske site, hvor jeg kan sige, jeg har nærmest travlt igennem at læse flere artikler i streg på det her site. Så jeg har haft lyst til at snakke med dig her, da jeg begyndte at lave min liste. Ja. Og så ved jeg også, at vi er sådan lidt i samme båd. Vi har begge to fuldtidsjob og går og roder med nogle unge og så videre. Og så har vi vores kælderprojekter her. Ja, præcis. Men til dem, der måske ikke sådan lige ved, hvem du er, ja. Så kunne du ikke sådan prøve lige at give en kort intro til, hvem Mark Busbjerg er? Jo, jamen han er en mand på 29 år, fylder 30 nu her lige om lidt. Jeg bor i Odense sammen med min familie. Mine 2 små piger på 1,5 og 4 år, og min kone. Og ja, jeg går og roder med en hel del projekter i min fritid. Oprindeligt, så er jeg uddannet antropolog. Og det er også det, der er min hverdagsfunktion på mit arbejde, som vi også kommer til at snakke mere om. Men ellers så går jeg lidt i min fritid og roder med forskellige projekter, alt om ledelse, som du har fortalt om. Vi har noget dogme affiliate i netværksgruppen, der skal bygges nogle links rundt omkring, og en masse ting, jeg gerne vil lære i forhold til at kode og sådan noget. Så der er nok at tage fat på, som vi skal have organiseret i vores hverdag. Ja. Og hvis du sådan lige skulle sådan forklare, hvad det egentlig er, du sådan laver til fuldtidsjob. Ja, jeg er ansat som innovationskonsulent i Syddansk Sundhedsinnovation, og det er det, der sådan formelt hedder en stab i Region Syddanmark, hvor vi hjælper sygehusene og psykiatrien og forskellige andre aktører i Region Syddanmark, og også private, i forhold til innovation. Og det kan være alt lige fra udvikling af produkter. Der kommer en ny seng til psykiatrien, som er sådan et ret revolutionerende produkt nu her, hvor vi har været ind over sammen med en masse andre partnere selvfølgelig. Men det er også i forhold til kvalificering af byggeri, hvor vi bygger 1-til-1 modeller af fremtidigt hospitalsbyggeri og tester det igennem med brugerne inden. Så det er sådan de 2 hovedben i det. Ja, spændende. Jamen, skal vi ikke dykke ned i de spørgsmål, jeg har i hvert fald forberedt til dig? Jo, lad os gøre det. Jamen, først og fremmest, så er hovedtemaet jo for den her podcast, My Daily Grind, det er jo hverdagen. Så sådan, hvordan ser en typisk dag i Marks hverdag ud? Jamen, langt de fleste morgener, de starter jo med, at en af børnene vågner, og så står den på havregryn og mælk og alt det der på vej ud af døren, og nogle dage så er det på Christiania-cyklen, og
Nogle dage så er det direkte på arbejde. Altså Christiania-cyklen for at aflevere børnene i børnehave og vuggestue. Men ellers så er det cyklen ned på arbejde. Jeg er så heldig at bo små 5-6 kilometer fra mit arbejde, så jeg kan cykle hver dag frem og tilbage. Og jeg har prøvet at have sådan rigtig mange det her med rytmer og morgenritual og sådan nogle ting, jeg gerne vil have ind. Jeg ved ikke, om du har hørt om sådan noget, de der magic morning routines, som har været rigtig meget... det lyder nemlig mega fedt, og det har jeg virkelig prøvet at arbejde med. Men sådan er livet bare ikke, når man har små børn. Nej. Og så i stedet for at blive ved med at skuffe mig selv, så har jeg ligesom rykket det der morgenritual lidt. Så jeg bruger faktisk cykelturen til arbejde rigtig meget. Til ligesom at sige, nu går vi i arbejdsmode, og der bliver hørt en masse podcast, og sådan tænkt lidt tanker omkring, hvad er det dagen den bringer. Og så er det på arbejde. Og der starter det egentlig... der er 2 slags arbejdsdage for mig, kan man sige. Der er den, hvor jeg sidder på kontoret, hvor vi laver afrapporteringer, arbejder med vores projekter, og så er der de dage, hvor der er workshops eller feltarbejde, hvor vi er ude og lave interviews og observationer på hospitalerne. Og de dage, der starter på kontoret, jamen det starter sådan helt rutinemæssigt med at lige få gennemgået to-do-listen, hvad er der af opgaver og få dem prioriteret i løbet af dagen. Ligesom få sat sådan, hvad er den ene sådan virkelig opgave, der bare skal klappes af, og hvordan er de så ellers prioriteret nedover, og så det sådan nogenlunde realistisk ud, også at jeg er nået i mål med alle de ting, der står på to-do-listen i dag, eller er der noget, der skal omarrangeres. Og som en del af den rutine, jamen, så er det også lige igennem indbakken, at få mails skibet over på to-do-listen, hvis der skal gøres noget ved dem. Og det er alt, der skal gøres ved dem. Det er, om de skal svares på eller læses, eller sådan, så ryger de derover først og kommer af vejen. Jeg kører, det kommer vi til at snakke om senere, går jeg ud fra, men efter inbox zero-princippet, og simpelthen tømmer indbakken. Ja. 1 gang om dagen, nogle gange 2 gange om dagen. Men altså tømmer den over på to-do-listen og siger, hvad er det, der skal gøres ved den, og hvad for en prioritet har det, og hvornår skal det gøres. Nogle mails, de skal bare læses, og så er det jo fint at tage dem med, hvis man skal sidde om aftenen, eller hvis man har en dag lidt senere, hvor der skal gøres noget. Nogle, de skal så eksekveres på med det samme. Og så er dagen ellers planlagt typisk til blokket ud med en halv eller en hel dag til et bestemt projekt, hvor der er tid til at komme i fokus med det. Det synes jeg er vigtigt, også når man skal skrive, at man har noget tid til at arbejde sig godt ind i et flow, så man ikke får pendlet rundt imellem for mange projekter. Ja. Så det er idealet i hvert fald for en dag. Det er klart, vi holder også møder, og vi bliver også forstyrret og alle de her ting ud for mit arbejde. Men idealet er, at man har de her lidt længere stræk, hvor jeg så kan arbejde igennem med nogle ting. Og og så går dagen sådan set med det på arbejde. Jeg tjekker mails 2 gange om dagen. Og nogle gange så er der noget arbejde, der så kører i mailbakken, hvis man har nogle korrespondancer med samarbejdspartnere og sådan ting. Så kører det selvfølgelig mere. Men jeg forsøger den der med at selve det at tjekke mails og få dem håndteret og sådan nogle ting, at det er 2 gange om dagen, at der også er sat noget tid af til det, og sidde og svare og skrive og sådan nogle ting. Og hvordan med sådan noget som møder? Altså, nu er det jo... nu ved jeg ikke, hvor meget du har brug for at møde, men nogle gange, så kan man jo godt være på en arbejdsplads, der er rigtig mødetung, fordi at man hele tiden skal mødes. Hvordan er det din vej der i forhold til det? Det svinger meget. Der kan godt være perioder, altså med projektopstart, eller hvis vi har noget, der skal koordineres op til en workshop med nogle samarbejdspartnere, jamen så er der flere møder, og der prøver vi også løbende at arbejde på, jamen, hvordan kan vi så gøre det sådan lige lidt effektivt. Vi er så heldige, at vi internt i hele regionen, der har vi et rigtig godt videosystem, så vi kan tage nogle videomøder, og det sparer der i hvert fald en hel masse tid, og man er meget mere effektiv på de der videomøder, viser det sig jo også. Ja. Og så simpelthen få lagt nogle gode strategier for, hvordan man får eksekveret de her møder sådan rimelig effektivt.
Hvad, kan du komme med nogle sådan gode råd til, hvordan man... Altså jeg personligt, så synes jeg ikke, jeg har fundet sweet spottet i forhold til at holde Skype eller videomøder. Men hvordan kommer I godt igennem sådan et videomøde? Jeg synes, noget af det, der gør et videomøde rigtig godt, det er, hvis vi også kender hinanden godt i forvejen. Altså hvis vi har arbejdet sammen i en periode, så bliver det rigtig nemt, synes jeg, at holde de her videomøder. Og så selvfølgelig også, der kan jeg lige referere til en artikelserie, der kører lige nu på Alt om ledelse jo, om det effektive møde, som er skrevet af Jesper Hammer fra Think Tank. Og der handler det jo også rigtig meget om det her med, altså, du skal jo faktisk også forberede en del til dit møde i forhold til, hvad det du vil have ud af det, hvad er det for nogle beslutninger, I skal have taget, hvad er dagsordenen for mødet. Det er jo nok en af de fælder, der hurtigt bliver, det er, at vi kan lige mødes 20 minutter, ja. Men hvad er det egentlig, vi skal lave i de 20 minutter? Ja. Og få det gjort rimelig klart, fordi så har du også muligheden for at skære af, eller korte af, når beslutningerne er taget, og komme videre i arbejdsdagen. Ja, man kan jo nærmest sige, at det kunne være en øvelse i at gøre sine møder effektive, at holde dem som Skype, fordi at et møde fungerer ikke, hvis man ikke er godt forberedt. Nej. Så bliver det noget højt. Er du virkelig nødt til at have en dagsorden og have nogle bestemte ting, du gerne vil fortælle om, eller vil snakke om på et møde, når det foregår på den måde? Ja. Så er du igennem dagen. Så er vi ved at være igennem dagen, ja, så er der blevet tikket godt af på to-do-listen. Og så er vi hjemme. Og der er det igen, cykelturen hjem er også en rigtig god måde, synes jeg, at koble af på. Igen med en podcast eller et eller andet. Det er typisk sådan online marketing podcast på vej til arbejde. Og så nogle af de amerikanske sådan lidt mere lette podcast, hvis man kan sige det. Eller dokumentarer og sådan noget, der kører på vej hjem. Og så er der egentlig helt fri til unger og mad og rydde op og alle de ting, der følger der. Resten af dagen, de fleste dage. Og så er der egentlig, du har spurgt til, hvordan er det egentlig, man laver sådan en god work-life balance. Og hvad er det, man kan gøre for sig selv. Og noget af det, vi har gjort herhjemme, det er også at lave nogle aftaler om, hvornår er det, de her ting, de foregår. Så når du ringer til mig, eller skriver til mig og spørger, om vi ikke skal tage et interview til dit podcast, jamen så er det tirsdag aften, jeg foreslår, fordi det er tirsdag aften, at jeg kan sidde og nørkle med alle de projekter, som jeg overhovedet vil. Der kan du lege. Der kan jeg lege. Og det betyder ikke, at jeg ikke kan det alle de andre dage. Der er bare en masse ting de andre dage, der skal klares først. Og så der prøver vi at have nogle aftaler og nogle rutiner i forhold til det, som gør det meget nemmere, i stedet for at man hele tiden lige skal sige, jeg kunne godt lige tænke mig at bruge en time her og der på de her ting. Så kan jeg planlægge med det, og kan bruge aftaler som det her ind. Jeg kan have et helt fast flow i forhold til skribenterne på Alt om ledelse, som vi holder i gang i produktionen af artikler. Ja. Hvordan så, er det så sådan noget langt ud på natten, når du sidder, eller har du også øje på næste dag? Det kan vi tage, når vi rammer de dårlige vaner. Jeg bliver bedre til det, men det er klart, altså jeg kan også jeg bliver jo sindssygt grebet af nogle af de ting, jeg sidder og laver, hvis man sidder og roder med et eller andet kode, det er næsten det værste. Ja. Og lige skal have løst et eller andet. Hvor man ved, hvis man lægger det fra sig nu her, så kan så har du glemt det. Du har glemt det fuldstændig, ikke? Du har lige spottet den her løsning her. Og så skal man bare lige igennem det. Og jeg ser rigtig mange af sådan nogle online tutorials, specielt i forhold til at programmere, og ved at prøve at lave noget PHP nu her. Og det kan jeg simpelthen blive forfærdeligt fanget af. Ja. Helt vildt. Det er altså noget, der sidder hele natten. Ja. Du har været lidt inde omkring det her lige i din gennemløbning af dagen, men sådan hvis du skal pinde sådan nogle typiske rutiner ud, du sådan ligesom forsøger at komme igennem i løbet af dagen, udover selvfølgelig at høre podcast på vej på cyklen. Har du sådan nogle andre ting, du sådan
du ved, hvis du får klaret dem, så bliver det en god dag. Jamen, inbox zero, kom i bund med indbakken og få det hele ud, enten i nogle mapper eller slettet, eller hvad der nu skal ske med de her e-mails, så de ikke ligger og fylder. Og så er det også, jeg synes, det er meget nemmere at finde dem bagefter, når jeg har et system til det. Så det synes jeg er en vigtig ting, at få det klaret. Ja. Så er jeg lige begyndt på Headspace. Snakkede Lasse Kjær ikke også om det? Jo. Ja, det stødte jeg på for noget tid siden, og har så fået det prøvet, og de der, det lyder ikke så sexet egentlig med de der meditationer, synes jeg, men jeg må virkelig sige, at det er en kæmpe hjælp i hverdagen. Altså der er de der dage, hvor hvis jeg skal køre en stor workshop, eller for et par uger siden har jeg holdt nogle oplæg inde på et af hospitalerne for 100 medarbejdere ad gangen, og det holder mit introvert jeg simpelthen ikke til. Så det der med at lige kunne sætte sig i 10 minutter og have et værktøj der i Headspace, som betyder, at jeg kan finde noget ro, det synes jeg simpelthen er fantastisk. Ja. Og prøve også at prioritere at tage en pause i løbet af dagen, hvor jeg lige kan sidde med det. Ja. Jamen jeg hoppede faktisk også på Headspace. Jeg var på konference her i forrige uge. Ja. Og det var sådan en, hvor man var på hotellet hele vejen igennem, og så var der oplæg hele dagen. Og der endte jeg faktisk ud med at tage lige i middagspausen lige op på værelset og bare lige høre en af de her Take 10, man kunne tage. Bare lige for at få clearet hjernen, fordi det var bare både en masse networking og en masse viden, der kom ind, og det fungerede sgu ret godt. Det der Take 10, det er den der 10-dages introduktion til guidede meditationer, ja. Jeg synes, de har en rigtig god tilgang til det, at det ikke det der, hvor du skal lukke alt ude, man må godt lade tankerne vandre, og så prøve at finde tilbage igen, og sådan, jeg kan virkelig godt lide tilgangen til det også. Og det er også svært. Ja, det er virkelig svært. Jeg synes, det er svært at holde fokus i. Tænk, at det er så svært i 10 minutter. det er sidder bare og lytte med lukkede øjne. Men jeg synes, det hjælper meget også med åndedræt og de her ting. Ja. Og lige få styr på det. Okay. Ja. Er der ellers noget, du gør i løbet af dagen? Ja, der er sikkert mange ting, ikke? En anden vigtig ting, synes jeg, det var noget, jeg begyndte på for et års tid siden, i forbindelse med at prøve at se, ligesom, hvad er det egentlig, jeg bruger min tid på, hvor mange timer går med reelt arbejde og sådan nogle ting. Så er jeg begyndt med en app, der hedder Toggle, som er sådan en time tracking hjemmeside, app, alt muligt, den er over det hele. Men hvor jeg simpelthen har delt alle mine projekter ind, og det er både dem på arbejde, og det er også dem, der kører om aftenen, og har delt dem op i underpunkter, altså hvor meget tid går med at rette artikler til alt om ledelse, hvor meget tid går med at holde møder på arbejdet på bestemte projekter, og sådan noget. Og hvor meget tid går så med alt det der rundt om, hvor man lige skal tjekke mail en ekstra gang, og hvor man lige skal ind og læse en nyhed og sådan nogle ting. Ja. Og det kan jo være en forfærdelig øjenåbner, og pludselig skal se på, hvordan ens dag den er gået der. Ja. Så det er egentlig også en måde, jeg holder lidt sådan hånd i hanke med mig selv, ved hele tiden at skulle kunne retfærdiggøre over for mig selv, og selvfølgelig også over for dem, jeg arbejder sammen med, hvad det er, jeg har brugt min tid på. At jeg bruger min tid fornuftigt, at jeg prøver at prioritere den så godt som muligt på de projekter, jeg sidder på. Ja. Og det fungerer super, super nemt. Altså man kan oprette nogle projekter derinde, og så simpelthen skrive, hvad det er, jeg sidder med nu. Der er det korrektur på feltrapport, og så start på knappen, og så begynder den ellers at tælle tiden, og så stop igen. Og så kan man trække en masse tal ud af det bagefter. Det synes jeg fungerer helt eminent. Ja, bare den øvelse der, at man lige, når man starter den, bare den øvelse at starte den, og så bare lige få defineret, hvad fanden er det egentlig, jeg laver. Ja, hvad er det for en opgave, jeg har bestemt mig for at lave nu? Ja, lige præcis. Det synes jeg virker rigtig godt. Ja. Kan også sige, altså,
en stor del af min tid går også med at skrive afrapporteringer på, når vi har lavet feltarbejde, når vi har lavet workshops, når vi har lavet alle de der ting, hvor vi virkelig er ude og have det sjovt og bruge vores faglighed og møde nogle mennesker og sådan nogle ting, så er det jo tilbage at bruge en masse timer på at samle det op, så det kan komme videre til dem, der skal bruge det. Så er der også virkelig brug for nogle værktøjer til at holde fokus på opgaverne og få det brudt ned og sådan nogle ting. Ja. Så sådan en dag, hvor der virkelig skal skrives meget rapport, eller hvis vi sidder og laver nogle designskitser eller et eller andet, hvor der skal arbejdes igennem, så bruger jeg det, der hedder Pomodoro-teknikken. Ja. Den her tomat-teknik, hvor jeg simpelthen deler mine opgaver ind i sådan cirka 25 minutter intervaller. Prøver at bryde dem ned så præcis som jeg kan, og nogle gange så er det også så er det bare at skrive rapport i 25 minutters intervaller, indtil jeg har skrevet det her kapitel. Det er sådan lidt afhængigt også af opgaverne. Men så simpelthen sidde 25 minutter, det er ligesom princippet i det, og så har du 5 minutters pause bagefter. Og i de 25 minutter, der skal ikke ske andet end den opgave, du har bestemt dig for. Ja. Så går jeg i stå, rammer jeg lige lidt en væg i forhold til at få skrevet noget jeg er i tvivl om, eller sådan, så er det at kigge lige ud i luften, eller op i loftet, eller hvor man nu ellers kan få drejet hovedet hen, indtil man ligesom går i gang igen. Ja. Ja. Det er en sindssygt effektiv teknik, fordi det også ligesom tvinger en til at komme over det stadie, hvor at man bare flygter fra opgaven, fordi at man kan. Ja. Ja. Så der får man ligesom afprøvet sit fokus, og jeg synes, hvis man er det kører lidt i perioder, hvor meget jeg bruger den, for har jeg brugt den rigtig meget i en periode, så har jeg også trænet mit fokus, det kan jeg tydeligt mærke. Og har der så været en lang periode med masser af feltarbejde og masser af tid ud af huset og sådan nogle ting, så skal man lige ind og tilbage igen i det der sådan dybt arbejdsmode. Ja, men jeg synes, jeg kører også noget i den stil der, hvor jeg ligesom kører med 15 eller 25 minutter, men det skal være sådan, at jeg er klar til det fra morgenstunden af. Altså, jeg skal have besluttet, at det er det, vi kører i dag, fordi jeg kan ikke sådan lige tage det op sådan hen på eftermiddagen eller sådan noget. Nej. Det er noget, man er klar til, og så kører man altså løs, og hvis man kan køre sådan en hel dag, så kommer der altså noget for hånden, synes jeg. Jamen, og der er vi også tilbage ved det her med at blokke tid ud i din kalender, for eksempel til at sige, jamen i dag, der skriver jeg bare feltrapport hele dagen. Der kan godt være, at der er en time midt på dagen, hvor jeg laver noget andet lige for at få et afbræk. Men det er det dagen, den er sat af til. Og så kan man starte fra bunden af med Pomodoros. Ja. For du har også brug for et mentalt overskud. Du har ikke brug for at være frustreret over, at du ikke har nået noget. Nej. Jeg sad lige og skrev noget. Har du nogen sådan, nu snakker vi jo lidt om workflows eller rutiner. Det er jo sådan lidt et mismatch. Men er der noget, der sådan du har prøvet, der bare slet ikke fungerede for dig? Jamen, jeg har nok for det første så har jeg skyndt mig at glemme dem igen. Altså jeg synes jo, jeg har været så heldig at støde på mange forskellige måder at arbejde på, i og med at jeg også har lavet feltarbejde i mange forskellige organisationer. For eksempel i en softwarevirksomhed, hvor man så støder på Scrum. Ja. Og det giver ikke altid mening i min hverdag. Så hvis jeg begyndte at køre det sådan hardcore ned over mine projekter, så vil det nok gå galt. Men jeg synes, at til nogle opgaver, så kan man tage det frem som et værktøj og sige, giver det mening at bruge det her? Ja, det gør det faktisk. Ja. Og på den måde, så tror jeg lige så meget, det handler om, at de værktøjer, jeg har stødt på igennem tiden, jamen det bliver til sådan en lidt større palette, hvor jeg så trækker nogle ting meget frem, fordi det passer rigtig godt ind, altså Pomodoro og sådan nogle ting, og sådan nogle ting lidt mindre, fordi at det er så sjældent, at mine arbejdsopgaver, de så passer ind i det workflow. Ja. Ja. Jamen, jeg har selv været omkring det her GTD eller Get It Done. Ja, det er valgen. Ja, Getting Things Done. Ja. Jeg kan huske, at jeg læste den der bog, og jeg forsøgte, men det fungerede slet ikke for mig. Nej, altså, det var simpelthen for omstændigt.
Ja, men en stor del af det, jeg gør, er egentlig inspireret deraf. Altså også det her med indbakker og få ting parkeret og sådan nogle ting, så du ikke går og bruger en masse mental energi på at have alt muligt liggende rundt omkring, du også lige skal have gjort. Ja. Så få dem ind og få dem kørt ind i systemet og få dem dirigeret videre og alle de her ting. Ja. Men jeg fungerer heller ikke i noget, der er alt for fast. Altså, det er også den der karma-score der på Todoist, den bider mig lidt, fordi at de dage, hvor jeg har workshops, eller hvor jeg er på feltarbejde, jamen, så er der ikke punkter på min Todoist, og så bryder jeg jo mit karma-flow. Og, Så der er også jeg er nødt til at have en fleksibilitet, for det ikke er sådan et kæmpe problem, at mit system det skrider en uge, hvor jeg er helt væk på feltarbejde for eksempel. Så der er nogle ting, hvor at hvis det kræver for meget vedligehold for eksempel i systemet, og at man virkelig skal gøre det dagligt, og det alle de der principper, så knækker jeg halsen på det, så bliver det demotiverende. Ja, så går det i stå. Ja. Noget af det jeg jo egentlig har været meget interesseret i forhold til at få dig ind, det er jo som jeg også sagde i indledningen, det er det her tekstarbejde du laver. Du laver jo meget tekstarbejde i din professionelle liv, men du sidder jo også og laver en del tekster på Alt om ledelse sammen med nogle af dem der også skriver for dig. Ja. Og jeg har frittet dig lidt for at jeg rigtig godt kunne tænke mig at høre hvordan du egentlig sådan går til det her tekstarbejde, om du kunne komme med nogle gode fif, eller måske løbe sådan lidt dit skrive-workflow igennem. Ja, altså der er både mit personlige skrive-workflow, og så er der det workflow, som kører med skribenterne, hvor jeg er inde i nogle bestemte faser. Men sådan det helt personlige, jamen så starter det jo typisk med på Alt om ledelse, at jeg har fundet et søgeord, jeg gerne vil op og lægge i toppen på. Og så skal jeg have fundet en artikel, der passer rigtig godt til det, som jeg synes er interessant nok til, at jeg gider skrive den. Som jeg tror på passer ind til målgruppen, og hvis det nu er en eller anden metode i forhold til personlig effektivitet, som måske også er så interessant, at jeg gider selv at prøve den af. For ellers så er der ikke rigtig nogen grund til, at jeg sidder og skriver om den. Det skal være de ting, jeg giver videre der, det er ting, jeg har brugt selv med god fornuft. Så en stor del af det arbejde til at starte med, jamen det handler jo simpelthen om at få lavet noget research på, jamen, hvad er der af gode emner at få skrevet om, og dykke lidt ned i emnet, få læst en masse. Typisk så sidder jeg med Evernote og så webklipperen, og så plukker jeg simpelthen bare artikler ud, og så lige så stille for dem prioriteret, når man bare sidder sådan hurtigt og søger rundt, så hiver jeg en masse artikler og kilder og alt muligt ned. Og så få dem sorteret. Hvad har jeg egentlig selv lyst til at læse om? Og det er sådan lidt lakmusprøven, ikke? Om jeg har lyst til at kaste mig over artiklerne og emnerne selv, så tænker jeg, at der er nogle gode vinkler i det. Og så ellers læse. Og jeg havde en specialevejleder, der skrev mit speciale, som sagde, jamen altså, sådan en gylden regel, det er, at du skal læse lige indtil du ikke kan lade være med at skrive, og så kan du, når du begynder at gå i stå med at skrive, så kan du altid læse mere. Og jeg har også været forbi Journalisthøjskolen og startet en profession, en overbygning i hvert fald til min kandidat i journalistik, som jeg har den første halvdel af. Hvor der også der er en bog af Michael Hvid, der hedder Skriv, som ligesom også bare handler om, at det vigtigste i hele skriveprocessen, jamen det er simpelthen at komme i gang, få skrevet, og det kan være virkelig, virkelig svært. Altså første gang jeg sådan for alvor skulle skrive noget enormt langt, det var netop mit speciale, og jeg havde planlagt sådan, det var også første gang jeg sådan virkelig blev struktureret i mit arbejdsliv, og havde planlagt, hvad de enkelte kapitler skulle handle om, og jeg havde en masse tanker og idéer, og jeg havde bare virkelig, virkelig svært ved at få dem ned. For jeg var også sådan meget passende i det. Så skal du helst passe sammen med en masse teori, og så skal det passe sammen med min empiri, altså alle de data, jeg selv har været ude og samle ind på mit... Jeg havde været på feltarbejde i 4 måneder dengang, så der var virkelig, virkelig meget data. Og den der
blev ligesom ved med at hele tiden at spøge lidt, hænger det nu ordentligt sammen og sådan nogle ting. Og så faldt jeg over et godt råd i forhold til at skrive, og det var simpelthen at slukke skærmen, og så bare gå i gang. Ja. Og lige så snart du ikke kan se alle de fejl, du laver, når du bare skriver, jamen så går det lige pludselig hurtigere. Okay. Og det brugte jeg egentlig, og det bruger jeg også stadigvæk nogle gange, når der lige skal hul på skriveprocessen. Sluk skærmen, og så bare skriv lige præcis, som man sidder og tænker det, i sådan en lang plørerække. Det giver jo ikke nogen mening bagefter, og det er sådan set heller ikke nødvendigt. Så kan du begynde at redigere i det og hive, der var der en fornuftig pointe, jeg havde fat i her, den kan jeg bygge videre på. Og jeg er ellers bare klar til at skrive, jamen så det første jeg gør, er at lave et outline til artiklen. Altså hvad er de forskellige overskrifter. Det er jo typisk de spørgsmål, som jeg selv sidder med til emnet, hvis det er sådan et emne, jeg prøver at dykke lidt ned i udefra. Ellers så er det de spørgsmål, som læserne på Alt Ledelse har, som jeg strukturerer ud fra. Og prøver ligesom at sige på forhånd, jamen, hvad kunne være en god struktur ned igennem den her artikel, og så ellers bare skrive løs under hver overskrift. Igen det her med bare at skrive. Og jo mere man gør det, jo bedre bliver man til det. Det er svært til at starte med. Men du går ikke sådan noget med, at du, jeg synes nogle gange det, jeg har det rigtig svært ved, det er, jeg kan godt sidde og lave noget research, jeg kan godt sidde og finde en masse ting frem og sådan noget der, men derfra, og så til at begynde at skrive, der synes jeg begynder at blokere, fordi om de har også skrevet det, og det bliver jeg nok nødt til at skrive lidt i den retning, og sådan noget. Hvordan bringer du den research over på skrift? Er det simpelthen bare, at du fylder hovedet, og så ser du, hvad der kommer ud? Og så fyrer det ud. Ja, stort set. Okay. Altså det her med nogle gange så er det jo nok nærmest et princip, hvor jeg fylder hovedet så meget, ikke, at hvad kom lige fra hvad, og det bliver lige så stille ens egne erfaringer. Det handler også om at arbejde det ind under huden, fordi så kan du få dine egne ord på emnet. Og nogle gange så er det jo også emner, som jeg simpelthen ikke ved nok om, til at jeg synes, jeg kan sætte mig ned og skrive om det. Og så må jeg jo have nogle andre ind over, lave noget interviews og ud og spørge nogle mennesker, for at blive lidt klogere på det. Ja, og så det her med at lave en struktur i først. Altså at sige, hvad er det for nogle spørgsmål, du gerne vil svare på? Hvad er det, du gerne vil fortælle med artiklen? Skrive det i nogle simple sætninger. Det skal ikke være gode sætninger. Det er ikke engang sikkert, at det er sætninger, der skal være med i den endelige artikel. Men fokusere på at få skrevet ned, hvad du tænker om emnet og alle de ting, i stedet for at fokusere på, hvordan det skal lyde, og om du får det sagt på en bedre måde end de andre. For det kommer i en senere fase, at få det sagt lidt mere lækkert end de andre. Så det mit primære fokus, det er at simpelthen få et første udkast klar, hvor der er nogle overskrifter og noget tekst nedover. Og så kan jeg begynde at redigere. Og så sådan et første udkast, er det en hel artikel, der er princippet afsluttet? Altså hvor du også har en slutning og en indledning og... Det kan det godt være. Ja. Det kan godt være, men du kan nok bedre formulere det, som om jeg forestiller mig, imens jeg skriver, at der er en slutning og en indledning. Og så kan man jo læse det igennem igen, og så begynde at redigere i det, og se, at der er nogle ting, der skal bindes sammen på en anden måde. Men det bedste er jo, hvis man synes, man lige sidder med den her helt klare vinkel på historien, ikke? At det er den her historie, du vil fortælle, så bliver det alt andet lige lettere. Altså det kan da også være en kamp at få nogle af de her artikler skrevet, ikke? Fordi det er et emne, der er sådan lige på kanten af, hvad man ved nok om, og hvad man kan finde ordentligt materiale til, og der er heller ikke lige nogen, man kan interviewe om det, og sådan ting. Så kan det jo godt være lidt en kamp, men så må man prøve at arbejde sig lidt igennem det, og også lave nogle skriveøvelser. En af de ting, der også, der i hvert fald nok aldrig bliver en del af de færdige artikler, men det kan være at lave nogle benspænd for sig selv, der betyder, at du skal tænke på artiklen på en anden måde. Det kan være sådan, at du skal skrive helt enormt detaljeret
omkring alle mulige ting i et rum, for simpelthen at komme i gang. Ja. Eller det kan være, at du skal bruge metaforer fra en bestemt verden. Du må kun bruge sportsmetaforer for at tage en klassiker, og så kan du ellers fyre alle klichéerne af, og prøve at få noget formuleret. Og du kan også vælge lidt mere skøre ting og tage havfru-verden metaforer, eller noget, som min datter måske ville vælge. Men prøv at skrive det ind i en helt anden kontekst, for at så slippe det der emne, som man så har stirret sig lidt blind på, og så komme i gang med at skrive. Det er hele tiden det, der er mit fokus, hvis jeg er ved at gå i stå, det er at komme i gang med at skrive et eller andet. Og blive ved. Ja, lige præcis. Altså, så kan jeg kan også godt skrive en side om en eller anden problematik på arbejde, eller et eller andet. Bare tanker, der bare lige kører. Både for at tømme hovedet for dem, men også bare for at få... Jeg har brug for at få gang i tastaturet. For lige så snart jeg har det, så kommer det andet lidt lettere til en. Og så er det, når du har den første udkast? Ja, så står der en bog lige bag ved mig, som jeg vil anbefale. Fordi nu skal du til at optimere på din artikel og skære til. Og der er en, der hedder Roy Peter Clark, der har udgivet en bog, der hedder et eller andet antal skrivemetoder. Jeg kan ikke lige se den inde på hylden. Den skal vi nok sørge for at få med. Ja, den skal vi nok sørge for at få med, fordi den er virkelig fantastisk. Ja. Hvor det er sådan helt små værktøjer, han dropper ned og viser, hvordan sådan en store forfatter har gjort det gennem tiden. Han viser, hvordan han selv skriver nogle tekster om med de her små fifs. Og det kan man så prøve at tage en af dem ud og gå sin tekst igennem. Sådan lidt mere slavisk for det. Ja. Og så simpelthen få sig arbejdet igennem artiklen. Og det er også noget af det, som jeg synes, at jeg gerne vil være rigtig, rigtig god til. Netop det her med at tage det fra at være sådan en lidt rå skitse, eller fra måske at være nogle andres artikel, til at skrive den optimeret til et eller andet medie. Og det er jo så også der, at ideen til at have skribenter fra alt ledelse kommer. Simpelthen at have nogen, hvor jeg kan gå ind og sige, jamen hvis du lige arrangerer det sådan her, eller hvis vi får det formuleret sådan her, og får nogle punkter på her, jamen så har vi en bedre artikel at udgive i den anden ende. Og det er der heldigvis også rigtig meget positiv respons på, når jeg er inde og give den her feedback, og prøver også og selvfølgelig at være konstruktiv omkring det. Men også fordi, at der sker noget med artikler, når man har andre til at læse dem igennem. Ja. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at min mor har nok læst næsten alle artikler på Aldermedelse. Meget engageret mor jo. Ja, men du tog lige det spørgsmål, jeg skulle til at spørge, hvem læser din artikel, men det var så mor. Det er mor, ja. Hun er også journalist. Okay. Og det her med at have nogle andre til at læse det igennem, og sige, jamen, hvad fungerer de her sætninger, og sådan nogle ting, altså, det skal man virkelig, virkelig ikke være bange for. Man skal selvfølgelig være i nogle ordentlige rammer for at få feedback, for at få en konstruktiv feedback, og det også kan være en rigtig god ting, hvis man finder nogen, man stoler på til det i starten. Det har jeg i hvert fald selv haft rigtig meget til at starte med, nogen som min mor eller min kone, ikke, til at læse nogle ting igennem, og nu er jeg måske lidt mere robust, når jeg skriver, og kan tage lidt hårdere hug. Og så kan man begynde at sende det ud til nogle andre og få feedback tilbage. Men det er enormt lærerigt at se, hvor er det jeg begår en masse fejl, og hvor er det jeg bruger det samme lille trick igen og igen og igen, simpelthen så læseren er ved at falde død om af det. Og så blive bevidst om, jamen, hvad er det jeg skal være opmærksom på som skribent. Så der kører en proces der, hvor en artikel godt kan køre frem og tilbage nogle gange, i forhold til at jeg kan jo også godt finde på skribenterne og stramme lidt an i nogle sætninger, og så siger de,
hvis vi også skal holde os til den sådan strengt faglige del og sådan noget, så kan man også lege redaktør, ikke? Og lige prøve at se, om man kan give den en ekstra skalle i overskriften. Og der er en rigtig god proces omkring det, som jeg også synes giver nogle fornuftige artikler i sidste ende, som der er i hvert fald rigtig meget positiv respons på dem, og jeg synes selv, det fungerer godt. Så det er virkelig en god måde at arbejde på. Så ryger det sådan, når du sidder med dine skribenter fra Aldom Ledelse, og måske også bruger dem til at de tjekker dine artikler, hvor mange gange ryger det sådan frem og tilbage? Er det sådan en 3-4 gange, eller er det, når skribenten siger, så er den der? Det er forskelligt, og det er det, fordi at de enkelte skribenter også er forskellige. Okay. Der er en, han læser den igennem og siger, at jeg stoler blind på, at det du har rettet, det har kun gjort den bedre. Og så er der nogle andre, der gerne vil have den flere gange. Og hvor vi også snakker om, jamen, hvorfor er det, jeg vælger at gøre, som jeg gør, og sådan nogle ting. Og der er nogle artikler, der bliver ændret rigtig meget i. Og der er nogle artikler, der kan blive splittet op til 2 artikler. Der er nogle, der bare er good to go. Og det er ikke specifikke skribenter, der leverer hver type. Altså det afhænger også fra gang til gang i forhold til, hvor klar artiklen den er. Ja. Men der kører faktisk altså hvis vi skal tale om et skrive-workflow, som så er det, der kører på Aldom Ledelse. Altså det kører helt fast. Jeg har et Trello-board. Det her sådan et Kanban-inspireret værktøj Trello, hvor der er sådan nogle søjler ned, til dem, der ikke lige kender det. Og så flytter man simpelthen kort med opgaver henover fra to-do, og så har jeg så et workflow, der hedder, at nu har skribenten fået en deadline på en artikel, og vi har aftalt det emne, og så når jeg får artiklen, så kan jeg flytte den over i, at jeg skal læse korrektur, og så videre, og videre, og videre, og videre. Hele vejen over til, at jeg sender det færdige link ud og laver social media opslag og sådan nogle ting til dem. Og det kører sådan helt fast. Jeg får cirka en artikel om ugen lige nu. Og så ved de præcis, hvornår de skal levere dem ind, og de ved det i god tid i forvejen. Og jeg ved præcis, hvor vi er hen i forhold til de forskellige artikler. Så er der en, der bliver syg, så er det lynhurtigt at prioritere det rundt, og det betyder også, at de bliver bedre. Altså, vi kommer længere og længere foran med artiklerne, når vi har et ret stramt flow. Ja. Hvor mange har du til at skrive for dig? Lige nu har jeg 4 faste. Ja. Og er det på altså får de noget løn for det og så videre? Nej, det gør de ikke. Altså de skriver for eksponeringen. Der er alligevel 20.000 månedlige besøgende, og de ryger ud på et nyhedsbrev til 5.000 mennesker, som jo så primært er ledere, og i hvert fald er enormt interesserede i de emner, de skriver om. Og der er også nogle social media kanaler. Så aftalen er, at jeg arbejder for at få deres indhold så langt ud som muligt, og søgemaskiner optimerer på det og alle de her ting. Og så skriver de artiklerne. Ja. Fedt. Den sidste ting, jeg lige skal høre om, sådan noget som korrektur. Hvordan har du nogle gode råd til det? Ja, sæt dig ned og slå røven i sædet, og, hvis man må sige det. Det må du gerne have. Det må vi gerne have, og vi drikker også øl, ja. Ja, skål. Ja, skål forresten. Ja, det kræver korrekturen. Det kræver en skål. Ja, altså det er ikke... det er for mig ikke verdens mest sindsoprivende opgave. At læse noget, jeg selv har skrevet igennem igen. Men det er jo også nødvendigt. Og jeg synes også, at det skylder man jo både læseren, og jeg skylder det også til mine skribenter, at der bliver læst korrektur på deres artikler. Så det er jo en af de der opgaver, hvor man må sætte sit pomodoro og så gå i gang. Ja. Så I ligger også og noget af den senden frem og tilbage, det er også en korrekturgang, I kører der. Så det er ikke kun feedback på indhold og der kører også en korrekturgang. korrekturgang. Ja.
Og der, jeg er også nogle gange artiklerne igennem efterfølgende. Folk er jo heldigvis rigtig flinke til at skrive, hvis de opdager noget. Så kan vi gå ind og få det ændret. Fordi at, altså, det er jo heller ikke, det er jo ikke sådan, at bare fordi at vi producerer mange artikler i et fast workflow, så er det helt fuldstændig fejlfrit. Så der ligger også en opfølgning på det. Ja. Der er jo nogensinde tilføjelser på nogle af jeres artikler. Det er jo heldigvis et online medie, man kan rette lidt i, men har I været ude for det? Jeg har ikke gjort det med skribenternes artikler. Nej. Der er jeg ikke blevet tilføjet i. Og de har typisk også en lidt anden stil, end dem jeg selv skriver. Hvor nogle af dem jeg selv skriver, det er også sådan, altså, så er det en stor guide til Edgar Scheins organisationskulturbegreb. Og der kommer så nogle spørgsmål en gang imellem, og så udvider jeg artiklen, sådan at så kan, hvis der er en, der sidder med spørgsmålet, så går jeg automatisk ud fra, at så er der nok flere. Ja. Så kan vi lige så godt få det svaret på. Så der er jeg inde og ret til. Ja, i stedet for at tage det ned i kommentarfeltet, eller så bare få det tilføjet op i artiklen. Ja, og de fleste, de skriver ikke i kommentarfeltet, de skriver i kontaktformularen på en ledelse. Ja. Så der er heller ikke sådan på den måde kan vi ikke tage dialogen der. Men så bliver det tilføjet, og så får de et link til udvidelsen. Ja. Det er jo sjovt noget med det der kommentarspor der, det er helt dødt efterhånden. Ja, det er godt nok, det er sløjt. Jeg overvejer også, jeg sidder med det nye designtal om ledelse. Ja, der kommer et nyt design, som skal kodes op og sådan nogle ting. Ja. Og der overvejer jeg også at fjerne det. Egentlig af den grund, at det er også sådan lidt kedeligt med et tomt kommentarspor. Ja. Men der er der lidt gang i det, nogle gange derinde, men jeg synes ikke, at det giver ikke sådan en helt stor værdi til det, når det er så sjældent, at der kommer kommentarer. Ja, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Jeg blev meget overrasket over, at der kom nogle kommentarer til den første podcast med Lasse. Det var bare dejligt. Det vil vi gerne have flere af, men jeg har også på fornemmelsen i sådan inden for online marketing, der kan du godt være der kan man godt være lidt mere heldig med at få kommentarerne. Ja, det er rigtigt. Hvor jeg kan se, at vi får også nogle kommentarer ind på LinkedIn i stedet for, når vi deler artiklerne. Ja. Fedt. Jeg blev i hvert fald klogere. Nu har jeg også nogle værktøjer til at få skrevet noget ned. Ja. Fedt. Jamen vi skal jo lidt videre i agendaen. Jeg har jo sådan et punkt, der hedder tools. Og du har været inde på nogle af dem allerede. Yes. Hvad bruger du sådan i din hverdag af forskellige værktøjer? Jamen to-do-listen, det kører med Todoist. Den har vi været over, og jeg har prøvet en hel del, synes jeg selv, forskellige to-do-list programmer og apps og fysisk papir og alt muligt. Og jeg er helt vild med to-do-list, altså de muligheder der er, både for at søge opgaver frem, men også prioritere dem og få påmindelser og alt det der. Det spiller. Hvordan ser dit hvis man ikke kender Todoist, så kan man jo man har jo både en indbakke derinde, og så kan man lave nogle projekter. Hvordan ser dit setup ud? Hvordan strukturerer du det? Jeg har jeg opdeler det i projekter, og har på et tidspunkt kørt med underdele til de projekter, så alt om ledelse for eksempel havde en, der hed SEO arbejde sådan i forhold til at køre noget løbende on-page og sådan nogle ting. Men jeg synes, at det, altså, jeg tror, jeg er nået dertil, hvor jeg har, per projekt har jeg det hedder så projekter, men jeg underdeler dem ikke. Så alt om ledelse har sin egen. 10.000 Ways, som jeg kører sammen med Mikkel Kongsfeldt, har sin egen. Antropologisk.dk har sin egen. Og projekterne på arbejde har deres egen. Ja. Og så ryger opgaverne så derinde under. Og så er det jo bare vigtigt, at de bliver skrevet på en måde, så de er lettere at eksekvere på de her opgaver. Også, jeg synes jo, det er noget af det fede ved Todoist, er jo også, at den ligger både i min Outlook, den ligger på telefonen, og den ligger i min Gmail og i browseren, og som applikation på desktop også. Og så
simpelthen kan man hive mails med ind, hjemmesidelinks og alt muligt til ens opgave. Så det er jo lynhurtigt, hvis man skal have svaret på en mail, og bare trykke, så åbner den programmet med mailen, og så kan man gå i gang. Det giver noget mere overblik, og jeg synes, det gør det noget hurtigere i hverdagen at arbejde med. Så det er den primære, der det er grundstenen. Det er grundstenen, der, som alt det andet, det så kan dreje rundt om. Og så er der jo det her med artikler, og jeg kan godt lide at læse rigtig mange artikler om at blive endnu mere produktiv. Det er jo sådan lidt kontra, ikke? Men det går der meget tid med. Med at prøve at se, om man kan lure nogle nye tricks, eller man kan optimere på et eller andet i sit workflow. Og også bare sådan generelt sådan omkring, hvordan er det egentlig, man gerne vil indrette sin hverdag. Man får ikke ligesom at drukne hele min dag i, når der lige falder over sådan en, så bruger jeg det, der hedder Pocket App, som egentlig er en funktion, hvor at jeg kan tilføje artikler, og så ligger de bare klar til at blive læst på telefonen, når jeg så sidder et eller andet sted og ikke skal andet end at læse artikler. Så den synes jeg er rigtig god til at gemme artikler til senere. Ja. Og gøre det rigtig nemt, også på tværs af platformen. Det er også et vigtigt kriterie, når jeg vælger ting ud, at det skal helst fungere på alle mine enheder, uden at jeg skal bruge en masse bøvl for at transportere det frem og tilbage. Ja, man kan sige, at jeg har det på samme måde. Altså hvis jeg skal have et eller andet værktøj, så er hovedfunktionen ved det værktøj, det her er nærmest det der med, at det skal fungere på kryds og tværs. Ja. Og så kan jeg jo se med Todoist, der endte jeg tilbage med den, og jeg kan også se, at jeg bruger også Pocket, og det er det samme igen. Det skal være lige ved hånden. Så er det næsten lige meget, hvor mange smarte features det har. Det skal bare være lige ved hånden hele tiden. Ja, lige præcis. Og så har jeg begyndt at bruge et lidt mere analogt værktøj, hvor jeg er begyndt at øve mig rigtig meget på at sige nej, ellers tak. og det er nogle af de vigtigste ord, jeg er ved at lære. Jeg læste et meget inspirerende blogindlæg af Seth Godin, altså hvor han også siger, at nejet, det er ligesom fundamentet for ens ja. Og der er jo rigtig meget, jeg kan være fristet til at sige ja til. Også hvad der tikker ind af muligheder for projekter, og ting man kan kaste sig over, og ting man falder over, man har lyst til at snakke om det her med at ved at lære PHP, og altså det kan jo sluge alt ens tid og gå i gang med sådan nogle ting. Så også det der med at øve sig i at sige, at det kan godt være, at der er rigtig, rigtig mange muligheder, men jeg har også taget en beslutning om, hvor meget og hvordan jeg vil arbejde. Så enten så må vi vente til jeg har tid i kalenderen til at gå i gang med noget nyt. Det er der ikke så meget tid til lige nu. Så bliver det så et nej tak. Og det er svært, skal jeg lige så sige. Hvor downloader du den app hen? Ja, den kommer sammen med ryggraden og sådan noget. Ja, og jeg synes virkelig, det kan være rigtig, rigtig svært, fordi der er så mange ting, man lige kan se, hvis jeg gik ind i det her, så kunne vi også gøre det sådan og sådan, og jeg er hurtigt til at få mange gode idéer. Og også lidt for gode idéer sikkert. Så det har jeg brugt sådan de sidste, nok også de sidste år, halvandet på, at sådan virkelig øve mig i. Ja. Og det jeg synes egentlig, det er rigtig fedt. Altså det er jo det der motivationen til at stå og sige det nu, ikke? At jeg synes, det er virkelig, virkelig dejligt, når man får sagt nej tak til den der opgave, og man godt ved, at hvis man sagde ja, så havde man ikke tid til noget af det, man lavede, og så ender man med at skuffe en masse mennesker, man arbejder sammen med, og det er jo heller ikke meningen. Det er jo ikke derfor, man går ind i spændende samarbejder. Nej. Så ja. Okay. Er der sådan en forskel i forhold til, hvad du bruger af værktøjer fra arbejde til dine fritidsprojekter, eller får du blendet for eksempel Trello ind i det arbejde, du har som professionel antropolog? Det kan jo komme snigende lige pludselig, det der Trello der. Men langt hen ad vejen, så har vi nogle projektledelsesværktøjer i regionen, som vi kører efter, og som de fleste af os ude på mit arbejde også er uddannet i. Jeg er også uddannet projektleder. Og det er egentlig der, at det virkelig viser sig sin styrke med sådan nogle værktøjer. Det er, når man er helt enige om, hvordan man gør, og hvordan man bruger dem,
og hvad man kalder de forskellige ting i projektet. Fordi så gør det rigtig nemt på tværs af alle de teams og samarbejdsstrukturer, jeg er en del af, at snakke sammen omkring, hvor er det, vi er henne, og hvad er det, vi skal i gang med. Og så er det lidt forskelligt, alt efter også, hvor omfangsrige opgaver eller projekter er, eller om vi er helt op, hvor vi taler om det, der hedder program, hvordan vi så strukturerer det og holder overblikket. Men noget af det, jeg er rigtig vild med, det er, at vi har en tavle, der er vel godt og vel 4 meter delt ind i ugerne, og så i forskellige spor under projektet, og så simpelthen med post-its i 3 forskellige farver på, hvad der skal ske i alle de her uger i projektet. Det er sindssygt fedt, når man arbejder sammen, at man har noget, der er så stort og er taktilt, man kan gå ud og tage fat på, fordi vi sidder jo sammen hver dag og kan flytte de her sedler og tage dem frem og snakke om dem og sådan nogle ting. Det kan virkelig anbefales. Hvordan, jeg tænker, det sender vel til i løbet af sådan en lang proces. Hvad har I daglige stand-ups, hvor I går det igennem, eller hvordan styrer I det? Ej, vi har ikke daglige stand-ups. Vi har hver 14. dag, hvor vi går igennem status på hinandens, på hver vores spor, dem der er ansvarlige for dem. Og inden det, der får man selvfølgelig lige opdateret tavlen med sine ting, og få tilføjet løbende, når der kommer nye aftaler i stand. Men det er ikke sådan en dag-til-dag opgave liste, man går op og plukker af. Det er mere, når der er sådan større ting, workshops og aflevering og feltarbejds-uger og sådan nogle ting. Det bliver plottet ind. Men det giver et godt overblik, synes jeg, i forhold til at sige, jamen, hvis der er feltarbejde nede på det her spor i de her 3 uger, så skal jeg nok ikke forvente, at jeg kan skaffe ressourcer til at lave feltarbejde i de samme uger, for eksempel. Fordi at det er jo samme team, vi trækker på. Så det giver noget i forhold til, hvornår kan vi planlægge tingene ind i forhold til hinanden. Så der er forskel på, hvordan det foregår på mit arbejde, og hvordan det foregår på mine egne projekter herhjemme i det kommende kontor. Det kommende kontor, ja. Men alt den her, alt det andet omkring, sådan hvordan jeg styrer min egen tid, jamen der kører det på samme måde. Altså to-doist er stadigvæk ryggraden, og det er stadigvæk inbox zero, og det her med nogle intervaller af timer ud til at løse opgaverne og sådan noget. Der er fokus, når jeg arbejder. Ja. Nu var vi lidt omkring det. Jeg har en to-doist, eller en to-do for den her. Det var det her med de her post-it notes, og du sagde selv workshops, fordi jeg ved, du holder en del workshops på arbejde, og der kunne jeg egentlig godt tænke mig at fritte dig lidt for nogle gode tricks til at få sådan en workshop til at flyde. Ja. Jeg holder selv workshops i det, jeg leder, en gang imellem, og jeg kunne sikkert godt bruge en god fif, for det er jeg ret sikker på, at der er andre, der kunne bruge. Du nævnte nogle lidt, inden vi begyndte at optage her. Men har du nogle gode råd til, hvad man kan gøre for at få sådan en workshop eksekveret godt? Ja, det skulle jeg mene. Det første, vi skal finde ud af, det er, hvad er det egentlig, vi gerne vil have ud af den her workshop? Vi har rigtig tit inde at have nogle målgrupper, hvor vi skal have noget viden ud af dem, i forhold til, hvordan de bruger bestemt udstyr, eller hvordan de bruger hjemmesider, og sådan nogle forskellige ting. Så hvad er det egentlig, vi gerne vil vide om de her brugere? Og hvad er det, vi gerne vil vide omkring deres behov? Og få det ligesom pinpointet. For så kan vi begynde at bygge vores øvelser op. Og så afhænger det jo lidt af også, hvor mange brugere har vi, i forhold til, hvordan man strukturerer selve workshoppen. Er det 70 børn i 6. og 7. klasse, så skal du for det første trække vejret rigtig dybt ned i maven og alliere dig med en del kollegaer, og så også sige, altså, de skal splittes op på nogle hold, og hvad skal de egentlig få en hel dag til at gå med, og hvordan holder vi deres fokus i løbet af dagen. Så det er både noget i forhold til, hvad vil du gerne have ud af dem,
men også hvordan holder du dem kørende i din workshop. Fordi at I 4, der er mega engageret og kender alt til emnet i forvejen, og vi arbejder måske også sammen i andre projekter, sådan noget, der har en arbejdsdag, hvor en har struktureret nogle øvelser og sådan ting, jamen så kører det meget mere af sig selv. Jeg havde også en workshop i forrige uge med en innovationsvalgfagsklasse fra et gymnasium, og de kendte jo nogle af værktøjerne i forvejen, så de gik jo bare i gang. 6. og 7. klasses elever, de skal lige styres lidt mere, for at sige det vildt. Det var en rigtig, rigtig sjov workshop, det skal det siges. Og så gælder det jo egentlig om at få lavet nogle gode øvelser, hvor vi kan sige, altså, noget af det, vi bruger rigtig meget af, er selvfølgelig at lægge nogle spørgsmål ud, og så have folk til at brainstorme over dem. Og der plejer jeg meget at køre, hvor at de starter for sig selv, lige får skrevet nogle ting ned, så alle får skrevet lidt ned på nogle post-its, og så tager vi en runde, hvor at folk de siger, fortæller hvad de har skrevet, og så tager vi ligesom en opsamling på det, og kan så tage en brainstorm i plenum derefter i gruppen, og få samlet op på ting og sige, hvad er det så vi vil tage med videre i forhold til det her spørgsmål omkring hvad for nogle online kanaler bruger unge mennesker mellem 13 og 20. Og så kan de overraske en og sige Lexio og Spotify Free og alle mulige ting vi ikke havde tænkt på, og så har man fået nogle gode data ud af det, som man kan arbejde videre med på resten af workshoppen. Og så sagde jeg også til at starte med, at vi arbejder meget med sådan kvalificering af rum, og det her med at når man skal forholde sig til sådan et rum, for eksempel på en tegning eller et andet koncept, der på en eller anden måde er abstrakt, altså fordi vi jo tit også står i en situation, hvor vi snakker om en idé, der ikke er blevet til noget endnu, så kan det være en rigtig god idé at lige samle en kasse, og sådan en kasse har vi ude på mit arbejde, der bare står klar til brug, med alt muligt skrammel i, at dimser og lidt Lego og stof og klistermærker og pap og saks og tus og sådan lidt af hver, og så bede folk om at begynde at bygge deres idéer. Og det her med, når man får noget imellem hænderne, imens at man skal snakke omkring sin idé, jamen det betyder lige pludselig, at det bliver meget, meget nemmere at fortælle om. At jamen, så havde jeg forestillet mig, at den her lille pind, den skulle gå herhen over, for den har den og den funktion. Eller inde i det her rum, så kan vi have en sofa herover, og vi skal have en skillevæg her, og sådan nogle ting. Og pludselig så bliver din idé måske også lidt klarere for de andre, der står i gruppen, i stedet for at du skal stå og fortælle, og kun har lidt fakta og gå godt med. Så det kan også være en enormt effektiv måde at drive en workshop på, at få folk til at sidde og bygge. Og gerne med nogle sådan lidt skæve materialer. Det skal gå stærkt. Vi havde en kvalificering af et rum, hvor de fik 10 minutter til at bygge det op i en gruppe af 8, og nogle af deltagerne var med tolk. Så det var en rigtig spændende udfordring, men det løsnede virkelig meget op i gruppen omkring den her dialog omkring rummets indretning. Og der kom nogle helt nye idéer på banen lige pludselig i forhold til, hvad rummet det kunne bruges til. Det var så på tværs af religioner. Så det synes jeg var virkelig, virkelig fedt at opleve. Hvordan at man sådan også vi kunne næsten krydse de her sprogbarrierer i hinandens sådan kulturelle forståelse, fordi vi begyndte at bygge rummene. Og så handler det om at få samlet op og hele tiden få givet nogle konkrete opgaver i løbet af dagen, og have masser af opgaver med. Det er egentlig også en af mine erfaringer, at folk de går lynhurtigt i stå, hvis du ikke har noget til at drive dem frem. Ja, jeg skulle lige til at spørge, hvordan holder man sådan flow i sådan en, altså hvis man nu har en hel dag, altså hvordan holder du flow i men det kan også være, at det er et trick i sig selv, at man skal passe på med at planlægge for lang tid. For man kan godt tænke, at vi skal have så lang tid til det her, og så lang tid til det her, og hvis du løber tør for opgaver, og folk de lige skal stå og vente lidt, og sidde og kigge lidt, og sådan nogle ting, inden de kan gå videre med det næste, jamen så er de et helt andet sted.
Og det er de hurtigt, fordi det også er hårdt at være en del af workshoppen, og så er man lidt drænet, og så trækker man sig væk. Så det der med at holde dem kørende, og vi bruger også nogle gange det at have nogle sådan bonusopgaver, vi kan trække ind til et projekt, vi har. Der har vi haft dem til at læse artikler igennem, og så kan de skrive, hvad synes du godt om i den her artikel, hvad synes du dårligt om i den her artikel. Og dem har man så kunne dele ud, hvis nogen har haft brug for en pause, haft brug for at lave noget andet. Og det fungerer rigtig fint, fordi det netop også giver mulighed for, at dem, der ikke lige kan overskue være med i situationen, eller er kørt døde hjem, at de kan komme ud og heller ikke begynde at tage fokus fra workshoppen. Isolerer I dem? Prøver I nogensinde det? Altså, jeg vil ikke. Jeg har ikke prøvet uden computer eller uden telefon eller hvad det kan være. Jeg har ikke prøvet at opfordre folk til ikke at tage det frem, men typisk så er vi jo i en setting ude hos os, hvor at du står i en kæmpe stor hal, og der hænger nogle store plakater, hvor der er et rum, eller det kan også være en persona, vi snakker ud fra i forhold til en målgruppe, hvor alt er gjort klar, og hvor du står ved et bord bygget af paller, og nogle væg, der kan køre rundt med de her papirer på, og der er gjort klar til workshop, så der er ikke rigtig nogen chancer for at begynde at tage sin computer frem og lige svare på en mail. Så det er ikke så nødvendigt at sige, at når I kommer ud til workshop hos os, så skal I ikke gøre sådan og sådan. Der skulle gerne være så meget knald på fra starten, at det kører bare. Jeg kan høre på det hele, at vi bliver nødt til at have nogle billeder af den der setting, I har derude. Ja, og det kan jeg sende dig. Fedt. Cool. Jamen, så kommer vi omkring det. Ja. Jeg har sådan et punkt, der hedder fokus. Der var en af vores lyttere, som egentlig godt kunne tænke sig at høre, hvordan du sådan holder fokus i det du laver. Og jeg tænker måske, den ligger lidt sammen med det her med work-life balance, hvordan I sørger for, at du kan holde fokus i de ting, du laver. Du har været lidt inde på, at du har tirsdagen, det er din legedag. Men har I sådan har du nogle punkter, du som prøver at bruge for at holde fokus i det arbejde, du laver? For eksempel, når vi snakker aftenarbejde eller hobbyarbejde, som alt om ledelse er. Ja, altså det handler jo igen meget om at få det, jeg synes, jeg er struktureret ind i at sige, hvad er det så også, jeg har realistisk tid til at kaste mig over. Nu sagde jeg før, at der kommer et nyt design, og det er tegnet, det design. Nu skal jeg så i gang med at kode det og have det implementeret. Og der er det også noget med ligesom at sige, jamen okay, tidshorisonten på det her projekt, det er ikke næste uge. Det er der altså lang tid til. Fordi at der er ikke uendelig mange timer til at sidde og arbejde med de her ting. Og det er en beslutning, jeg har taget. Og det er også en beslutning, vi sikkert er glade for i fællesskab. Men at det heller ikke må komme til at fylde helt vildt meget. Fordi at, ja, jeg er heller ikke sikker på, at det vil blive bedre, hvis man lagde så mange timer i det. Jeg har prøvet det der med at ligge op omkring de der 80, nogle gange 100 timer på en uge. Og det er ikke, det gider jeg ikke igen. Nej. Så du har sådan cirka en dag eller halvanden om ugen, eller hvor meget ligger du egentlig i de projekter, du har til aftentimerne? Ja, altså til alt om ledelse, det kører tirsdag, og det er 2 timer til at redigere tekster og få dem videre i workflow i forhold til, hvad de er henne. Og så få dem udgivet, der er klar. Så det går sådan rimelig tjept i forhold til at få sat det op og sådan nogle ting. Så det er egentlig bare driften, du kører der? Det er driften, de 2 timer. Og så er der 1-2 timer, hvor der er plads til lidt andet. Så det er virkelig noget med at få det brudt ned og sige, jamen
nu kan jeg tegne en menu i aften til alt om ledelse. Ja. Og så er det jo også, nogle aftener, så er man jo alene hjemme, eller ja, jeg er i en netværksgruppe i Aarhus en torsdag hver måned, og der er jo en togtur frem og tilbage, som bliver udnyttet rigtig meget til at sidde og nørkle med nogle ting. Og vi har også fast på programmet, at vi arbejder noget tid på møderne sammen, hvor når jeg sidder ved at blive kvalt i et eller andet kode, jeg har kastet mig ud i, så kan jeg lige sige til Martin Hjort, som er en del af netværksgruppen, at kan du ikke lige prøve at knuse den her for mig, så går der jo kun et minut, så har han gjort det. Og sådan, så der er også der er noget tid der, jeg prøver at bruge i forhold til det. Men det ligger omkring en dag oveni. Så er du også sådan rimelig afklaret med, hvad du så skal give dig ud i. Altså, hvilke opgaver du har. Du skal smide ind de 2 timer, du har ud over driften. Helt sikkert. Og det er jo også det der med at sige nej. Og også hele tiden sige nej over for mig selv i forhold til, at jeg kunne godt tænke mig, at jeg meldte ud, at i næste uge, så var det der design klar. Så kunne jeg bare lige tage i weekenden, ikke? Og så lige en aften og det. Men også acceptere, at det foregår på et fritidsniveau, hvor der også skal være plads til, at det ikke skal vokse og vækste 100 millioner lige med det samme, men at der skal være plads til, at det også er en legeplads, hvor at jeg kan prøve en hel masse ting af, og indtil videre så går det jo meget godt med at prøve dem af, og det virker rigtig fint. Så det er jo også en måde at lære nogle ting på, og så sige, jamen, jeg prøver lige at bruge to timer på at optimere metabeskrivelser i dag, og så ser vi, om der ikke er en af mine sider, der bonger ud på click-through-raten. Og sådan nogle ting. Så man kan også sige, at dit fokus, der ligger jo på alt om ledelse nu. Er det ikke rigtigt forstået? Jo, det er den primære side. Og det er jo både fordi, at jeg har noget, der skal klares i forhold til drift. Det er også fordi, at det er en af dem, jeg synes er rigtig, rigtig spændende. Det er så desværre ikke, fordi det er en af dem, jeg tjener penge på. Men jeg synes egentlig, at det har... jeg er helt vild med, at jeg næsten ugenligt får en mail ind med nogen, der har læst et eller andet nyhedsbrev, jeg har skrevet i min automatiserede række inde på MailChimp, og siger, det her værktøj her, jamen, altså, nu har jeg prøvet at bruge det, og jeg virkelig, altså, de der kvarterer, jeg har tvunget mig selv til at sætte af hver morgen, hvor jeg lige forbereder mig på dagen, og hvad skal der ske, og sådan nogle ting. Det har bare ændret mit arbejdsliv, og mit overskud, og sådan nogle ting. Og der kan jeg jo ikke, det kan jeg jo næsten ikke stå for. Så synes jeg jo godt, man kan retfærdiggøre over for sig selv, at det er der, man lægger sit fokus. Jamen, det er jo også det, altså, det behøver jo ikke at være noget, man tjener penge på. Altså, jeg plejer at sige, at jeg havde en webshop på et tidspunkt, hvor jeg også tjente nogle penge, men det var ikke voldsomt mange, men på et eller andet tidspunkt, så skal det nok give sig hjem igen. Altså tjene sig hjem igen al den tid, man har brugt. Hvis man bare har gået op i det og gjort alt, hvad man kunne, så må det ikke alt om ledelse også en dag, den tjener sig hjem. Nu har jeg fået lov til at stå og rappe løs her i hvert fald. Så, jamen, så man ikke nu lukker du den ned. Ja, så er målet nået. I har jo også et andet, det skal vi lige omkring det her Dogma Affiliate, som var et lidt sjovt projekt, som jo, man kan sige, som jeg har forstået det, så satte jeg nogle dogmer, lidt ligesom med dogmefilm, om at I måtte kun arbejde en dag. Er det rigtigt? Jo. Og hvad var dogmerne ud over det? Jamen, jeg er en del af en netværksgruppe, der mødes en gang om måneden i Aarhus, og vi snakker online marketing og vender en masse problemstillinger omkring det. Også sådan noget med, hvordan man får en god work-life balance, når man bruger sine aftener på alt om ledelse og sådan nogle ting. Altså, hvordan er det, man får indrettet sin dag på en god måde. Og så skulle vi holde en julefrokost, og vi er jo nok alle sammen sådan nogen, der godt kan lide at sidde og nørkle lidt foran computeren, og så tænkte vi, jamen, skal vi ikke prøve at bygge en side sammen? Vi har aldrig prøvet at arbejde sammen på den måde. Og noget af det, jeg synes, der er rigtig fedt ved der, hvor jeg arbejder nu, jamen det er jo også, at vi er en masse blandede fagligheder. Altså jeg arbejder til daglig sammen med arkitekter og sygeplejersker og industrielle designere og alle mulige andre.
Og det giver en virkelig spændende dynamik i forhold til ens arbejdsopgaver. Og lidt af det samme vil vi egentlig gerne prøve at se, om vi ikke kunne få ind i den her julefrokost. Og så skulle vi også lidt teste det her med, altså vi er jo lidt til falds for det hele den her tanke omkring, at man kunne lave nogle passive penge hurtigt på nettet, og så læne sig tilbage, ikke? Work hard, reap the benefits later, som Pat Flynn siger. Så det skulle også være sådan lidt en test af, kan det egentlig lade sig gøre at lave passiv indtægt på nettet. Så vi måtte ikke bruge nogen penge på projektet, det var den første. Udover det domæne og webhotel, vi så skulle købe. Og vi skulle starte på et helt frisk domæne. Og vi havde 1 dag til at producere alt indhold. Vi var 5 på dagen. Og havde så 10 timer i alt. Så det var 50 arbejdstimer. Og det eneste vi vidste, før vi gik i gang, det var, at det skulle være en affiliate-side for den webshop, der hedder Made for Men. Og nu kan jeg så se, at vi var 6 timer. 6 mænd med 10 timer hver. Vi har haft 60 timer. Så der blev det også lidt mere realistisk, det her projekt jo. Og det vi egentlig gjorde, det var, at vi kontaktede på forhånd Made for Men og spurgte, om de ikke kunne tænke sig at sende en pakke til det her eksperiment. Og vi fik også Savstrup og Michael Rik fra Marketers til at sponsorere lidt mad på dagen og sådan nogle ting. Og så mødtes vi ellers hjemme hos Mikkel fra netværksgruppen Mikkel Kongsfeldt og spiste lidt morgenmad en time, og da klokken den så slog 9, så måtte vi pakke pakken fra Made for Men op. Og der var lidt forskellige dufte i og sådan nogle ting, og så skulle vi jo lige pludselig til at forholde os til sådan for alvor, hvordan skulle det her projekt se ud, og hvad skulle vi gøre? Og sådan lidt en blandet frygt af, at vi ville gå helt i panik og helt i stå, og så samtidig også, at der kunne faktisk godt være noget potentiale i den her side. Det kunne godt blive rigtig fedt, fordi vi også er meget forskellige på vores kompetencer. Og det gik egentlig rigtig godt. Altså jeg tog produkterne og læste deres titler og begyndte at lave søgeordsanalyse ud fra det. Og sådan tænkte, der var i hvert fald parfumer, og der var også en næsehårstrimmer, som har haft stor succes på noget farsdag halløj. Og så lavede vi ellers et udkast til nogle artikler, der skulle skrives. Og der var 2, der gik i gang med at filme sådan videoer af alle de her produkter, hvor de testede dem og duftede, og hvor gode de var, og sådan nogle ting. De testede også næsetrimmeren. Det var også en rigtig fin video til. Og så gik vi ellers bare helt vildt i produktionsmode og skrev alle de her artikler og fik ringe rundt til folk i vores netværk, hvor vi kunne få placeret nogle links til siden, og hvem havde lige en eller anden blog et eller andet sted, vi kunne høste et link fra, og hvem havde tjenester til gode, og alle sådan nogle ting prøvede vi så ligesom. Men vi måtte ikke bruge nogen betalte tools, og vi måtte ikke købe noget på dagen. Så det var ligesom alt, hvad vi sådan kunne støve op rundt omkring af muligheder. Og klokken 19, der lavede vi perfectmen.dk live. Og det er i hvert fald gået stærkt. Men der er nogle meget sjove features. Der er blandt andet sådan et, hvad vil de kendte vælge af dufthjul på forsiden og sådan ting. Vi havde håbet på, at der kunne skaffe nogle links. Det ved jeg ikke, om det lige helt har gjort. Men status er i hvert fald, nu er det jo et år siden, at hele planen var jo, at vi skulle se, om vi skulle holde vores næste julefrokost under Vejle Fjordbroen eller på Comwell Kellers Park. Og jeg ved ikke, om det bliver en rigtig vild fest under Vejle Fjordbroen, eller om det bare er en af os, der tager på Comwell. Men vi har tjent indtil videre 3.220 kroner på den. Så det er jo ikke nogen prangende timeløn, hvis man skal se på det på den måde. Men jeg vil sige, jeg er da egentlig stadigvæk selv lidt imponeret af, at man kan på en dag banke noget op sammen, uden overhovedet at have prøvet noget sammen før, og så alligevel få det til at tjene penge i den mængde. Ja. Fedt. Så det har da også kriblet lidt i fingrene for at tage en dag mere, eller og røre ved den igen. Ja, røre ved den igen. Men indtil videre, så har vi lavet den ligge. Ja, fint. Det må være næste år, når jeg har brugt pengene, og så... når vi skal have nye penge. Ja, penge. Nu, det går jo godt
Vi har jo næsten brugt en god rum tid efterhånden, men vi skal jo ned omkring de her, måske og kigge lidt fremad. Ja. I forhold til, hvad sådan målsætningerne er for alt om ledelse. Er jo det, vi har snakket om mest, men hvor bevæger alt om ledelse sig hen? En af de ting, der i hvert fald bliver mere centralt fremover, det er, at jeg kunne rigtig godt tænke mig, at nu der er for alvor kommet styr på workflowet omkring produktionen af artikler, med de skribenter, der er inde. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig at fordoble antallet af skribenter. Og så går jeg lidt og leger med tanken om, at mit mål, det skal være, at inden slutningen af 2018, så skal der et 0 ekstra på de månedlige besøgende. Det er sådan en... Det er nok en lidt vildere målsætning, end jeg normalt sætter, men så er vi oppe på 200.000 besøgende om måneden. Det er mange mennesker. Det er rigtig, rigtig mange mennesker. Jeg synes, i forvejen 20.000, det er alt for mange. Ja, det er ret godt. Ja. Men på den anden side, så synes jeg også, at det kunne være sjovt, at det var det, jeg stilede efter. Ja. Og hvis man så skulle sådan kigge lidt privat, og så sige, hvad nu hvis vi tænker 10 år frem, hvad laver du så der? Jamen, jeg sidder jo nok som en eller anden form for redaktør på et medie. Det kunne jeg godt tænke mig. Men på den anden side, så går jeg jo også, synes jeg også, det er dejligt at have fingrene sådan lidt nede i det tekniske, og gå og grave lidt med nogle af de her løsninger. Så det bliver sådan det bliver nok sådan en blanding dengang, og på det tidspunkt også af, at er vokset med opgaven, forhåbentlig, sådan løbende i de 10 år. Og forhåbentlig så er alt om ledelse jo så fået endnu et 0 på. Det er måske ikke realistisk, så er vi gået internationalt. Ja, så skal vi være internationalt. Men at der er en mulighed for at køre det og få det til at være et rigtig fint projekt, hvor at vi også kan konkurrere med nogle af de større sider. Ja, man kan jo aldrig vide, hvordan mediebilledet ser ud om 10 år. Nej. Altså det er jo noget af det, jeg synes, der er det aller sjoveste, det er, at jeg kan jo se, at nogle af dem, jeg konkurrerer mod, er jo store redaktioner, som jeg lige så stille kan sidde her og hjemme fra det kommende kontor og overhale i Google. Det er jo sådan noget, jeg synes er super skægt, at sidde og nørkle med, hvordan man kan overhale indenom. Så i virkeligheden, så er drømmen er jo primært, altså hvis jeg kigger på tilbage, bare 10 år tilbage, eller 5 år tilbage, på hvad jeg troede, jeg skulle dengang, jamen så har jeg jo også skiftet masser af spor. Altså for et år siden, der vidste jeg ikke, der var noget, der hed Syddansk Sundhedsinnovation, og jeg vidste ikke, man lavede test i 1-til-1 størrelse af kommende hospitaler, eller i hvert fald rummene på kommende hospitaler, og sådan nogle ting. Og egentlig så er drømmen, at jeg om 10 år stadigvæk kan fylde min arbejdsdag op med ting, jeg synes er sindssygt sjovt. Og stadigvæk også have tid til ved siden af at gå og nørkle med at lære en masse nye ting. Det der, jeg synes, det er rigtig spændende. Hvis man lærer en lille bitte smule, og så kaster sig lidt ud på dybt vand, hvor man pludselig skal til at tænke sig rigtig godt om i forhold til at få løst nogle problematikker i opgaverne og sådan nogle ting. Og det håber jeg på, at jeg kan gøre hvert år indtil. Ja. Det vil jeg sige. Vi har jo været lidt omkring det, at du har også nævnt det her med, at der er nogle ting, du gerne vil være bedre til. Der er mange ting, du gerne vil være bedre til. Ja. Men hvis du sådan skulle sætte nogle ord på, hvad du egentlig sådan, synes, du selv er god til, hvad vil det så være? Jeg er rigtig god til at arbejde fokuseret på opgaver, og også tage nogle ordentlige hug, hvis det er det, der kræves på en arbejdsopgave. Altså simpelthen sætte sig ned og bare blive ved. Har tidligere også arbejdet i mange timer i streg med ting, der skulle være færdige, og det kan jeg faktisk godt lide. Det er bare en udfordring, hvis ens arbejdsliv det bliver sådan permanent. Men det her med at sætte sig ned og fokusere og finde løsninger, også de her dage, hvor der lige vælter opgaver ned rundt omkring en, så synes jeg også, jeg er god til at, og det skyldes jo en hel del i forhold til det overblik, jeg så får med To-Doist, og har ro på i indbakken, og
ved, hvad jeg bruger min tid på og sådan noget i løbet af en dag. Altså jeg er enormt god til at omorganisere min arbejdsdag. Og det synes jeg er blevet, for det har jeg virkelig, virkelig ikke været. Altså det kunne være sådan helt urimeligt, at sådan en kæmpe frustration over at være syg, eller en af ungerne var syg, eller sådan noget. Så nu vælter det hele, og så sådan lidt en erkendelse af, at sådan går det jo ikke at gå og opføre sig. Så må jeg også prøve at se, hvordan er det, jeg kan indrette mit arbejdsliv, så det ikke er så kritisk. Så der også er tid til at være alt det, man gerne vil på den front. Og hvis du så skulle sætte... nu sidder jeg og tænker på det. Har vi været omkring nogle dårlige vaner? Men har vi det? Har du nogle dårlige vaner? Er det noget, du er rigtig dårlig til? Jeg har da masser af dårlige vaner, og det vil jeg ikke bruge så meget tid på at gå op personlig effektivitet. Så jo, det har da. Hvis man sådan kan sige sådan nogle lidt større ting, som jeg også tænker, at der skal arbejdes med, jamen, så er jeg jo sindssygt dårlig til at gå i seng. Altså, hvis jeg først bliver fanget af et eller andet, der lige skal løses, ikke? Altså, kommer til at sidde og nørkle med opsætningen af en eller anden artikel, eller til at sidde med noget kode, eller sådan noget, så skal jeg i hvert fald kigge meget intenst på uret for at opdage, hvad klokken den er. Fordi jeg kan sidde rigtig lang tid med det. Og det er selvfølgelig klart, at det påvirker alt dagen efter. Og det er jo også sådan lidt kontraproduktivt. Fordi at jo mindre overskud jeg har, jamen, jo mindre overskud har børnene, jo mindre overskud synes jeg, at mine kollegaer de har. Og sådan, ikke? Altså, så det er også i forhold til at kunne bevare overblikket, så er det rigtig vigtigt. Og jeg synes også, at når det så lykkes, og det gør det de fleste dage, at komme i seng i sådan nogenlunde fornuftig tid, altså så har man også en meget bedre dag bagefter, og er meget mere ovenpå, meget mere tilfreds med ens arbejde. For det er jo virkelig, altså det er også noget af det, jeg synes, der gør en kæmpe forskel med hele det her med at arbejde meget struktureret med to-do-lister for eksempel. Altså at kunne sætte sig ned bagefter og sige, det har været en god arbejdsdag, altså jeg har fået klaret det. Hvor at nogle af de uger, hvor jeg måske har arbejdet 100 timer, så har jeg siddet tilbage og tænkt, ja, jeg har ikke rigtig nået noget. Og det er kun sådan en følelse, man kan have inde i, når man er ved at signe om af stress. Og der synes jeg, det er virkelig fedt, at man kan se, hvor meget man har nået. Så skal jeg vil også meget gerne være bedre til motion. Det er også jeg har skrevet som en af målsætninger, at i år der skal jeg løbe det højstafetten under 25 minutter. Så er det sagt offentligt live i et podcast. Det er noteret. Jeg står også på målstregen. Du står på målstregen til tid. Det er godt. Det glæder mig til. Men igen også, altså simpelthen fordi det giver et kæmpe overskud i hverdagen. Og det er kun dårlige vaner, at jeg ikke kommer afsted. Så det er også noget af det, der skal arbejdes med. Perfekt. Ja. Jamen, vi er sådan ved at nå mod vejs ende, men vi har været lidt omkring du har nævnt nogle bøger allerede, men du har lovet mig at komme med lidt boganbefalinger til lytterne derude. Hvad kan du komme op med? Jamen, jeg synes, hvis jeg lige skal tage en frem, nu har jeg sagt den der med skriveredskaberne af Roy Peter Clarke, så Thinking Fast and Slow af Daniel Kahneman, den er jeg kastet over, og den optager mig alligevel en del. Den går så lidt ind i det her med, hvordan vi som mennesker tror, at vi altid træffer en masse velovervejede og rationelle beslutninger, og alt det, som jeg står her og prøver på at lyde, som jeg jo gør i løbet af min dag. Og i virkeligheden så handler det jo bare om, at vi handler på en masse mavefornemmelse og på vores rutiner og kører sådan lidt på autopilot i mange af vores beslutninger. Og det synes jeg er sådan en meget god stof til eftertanke i forhold til det her med, at jamen, det viser jo også, hvor godt det kan være så at bygge nogle gode rutiner op for sig selv. Så man gør nogle sådan relativt set fornuftige ting rutinemæssigt. Så synes jeg, at hvis man ikke har været inde på Zen Habits og læse endnu, så
så er det bare med at få tændt sin browser og google Zen Habits og hoppe derind. Det er en fantastisk blog også med han har en rigtig god tilgang, Leo, til hele det her med, hvordan man skal arbejde og sådan nogle ting, og også sådan en rigtig god selvindsigt til, at han gør det, fordi han er rigtig dårlig til det. Og det kan jeg virkelig spejle mig i, at jeg synes, det er spændende, fordi at der vil ikke ske noget uden. Det ville være rigtig svært for mig, hvis jeg skulle strukturere en arbejdsdag uden de her værktøjer. Så ja. Ja, det kan jeg anbefale, hvad hedder den? Power of Less hedder den, vist. Okay. Af Leo Babauta. Rigtig, rigtig god bog. Ja. Det er i hvert fald en, der har rykket noget for mig. Jeg ved ikke, om den er god, men den har i hvert fald rykket noget for mig, det ved jeg. Så kunne man næsten sige, den var god i hvert fald. Ja. Har du flere? Ja, nu skal jeg lige se. Altså, så er der jo sådan en klassiker som Getting Things Done, synes jeg, man skal læse, hvis man interesserer sig lidt for emnet, fordi altså, selvom at jeg følger den ikke slavisk, og du sagde også, det var ikke lige din stil, så synes jeg, at han har nogle gode pointer undervejs i forhold til, hvordan man kan strukturere sit arbejdsdag og få nogle ting parkeret til en side, så man også har et mentalt overskud til at holde fokus. Og så synes jeg, at 7 gode vaner, Stephen Covey, det er jo også en af dem, jeg kun kan anbefale. Jeg synes, det er fantastisk, hele den der med at slibe øksen og forberede sig. Det er jo både, når man laver opgaver, og når man, synes jeg også, når man forbereder sin arbejdsdag, når man holder en workshop, jamen altså, sørg for at bruge noget tid på at forberede sig, og have drejebogen til workshoppen i orden, vide, hvor du vil hen med det og sådan nogle ting. Der er nogle virkelig, virkelig gode, simple, enormt simple tips i den bog. Ja. Så det synes jeg. En klassiker. En klassiker, ja. Yes. Hvis vi så skulle, hvis nu jeg lige skulle frit dig for nogle ekstra linjer til den her bucket liste, jeg fører inde på My Daily Grind hjemmesiden. Ja. Hvem kunne du så godt tænke dig at høre lidt om og deres hverdag? Ja, hvis vi sådan skal, nu ved jeg, du har skudt efter Bjarke Engelsk jo. Bjarke Engelsk, nu er jeg også ved at være sådan lidt vel. Har du drukket nok, eller hvad? Ja, lige præcis. Men jeg tænker, at det kunne være fedt at høre noget af det, der optager mig meget, det sagde jeg også med i forhold til det med at holde oplæg, ikke? Altså, bare der er 100 mennesker, jeg skal snakke foran, så kan det næsten slå benene væk under mig. Jeg skal virkelig sådan sætte mig i fokus og sådan ting. Så jeg tænker, hvis hele landet, de snakker om en på daglig basis, og det ikke nødvendigvis er for sådan positive, inspirerende ting, så må man alligevel have nogle fede værktøjer til, hvordan man håndterer det. Så jeg har tænkt lidt på, at Jesper Rønnow fra Skat, som jeg egentlig synes på mange fronter gør det rigtig, rigtig godt som leder, og specielt på de sociale medier, hvor jeg så primært har set ham, er med. Jeg synes, det kunne være rigtig, rigtig spændende at høre, hvordan håndterer man hans arbejdsdag med alt det pres. Kan man håndtere den? Ja, kan man håndtere den? Og hvad er det, man gør? Altså, hører du Headspace meditationer flere timer om dagen, eller hvad er det, der foregår? Det tænker jeg, at der kunne være noget interessant at hente der. Ja. Og hvis der er nogen, der er sådan lidt mindre op i de helt høje kalorier, har du flere? Jamen, så er der jo lige over mig, måske også lidt højere, så synes jeg, at Mikkel Kongsfeldt, som også er i netværksgruppen med, har en virkelig spændende tilgang til det her med at være produktiv. Du kender jo hans tilgang en del, og det er også ham, der har lært mig sådan, synes jeg, hvordan jeg har fået flettet mange af de her ting sammen til at være noget, jeg kan bruge i min hverdag. Men han har jo lige et barn mere end mig, og han er ikke kandidat, han er Ph.D., og han har et lille nanoscience startup sammen med nogle andre, og har også et hav af hjemmesider, der skal køres og sådan ting. Så der er virkelig også en der formår at jonglere rigtig, rigtig mange ting, som jeg synes også har en god, rolig tilgang til det, i forhold til, hvordan man strukturerer sin hverdag.
Ja, det er lige før jeg siger, at jeg ved ikke, hvem der er sværest at få fat i, sådan en skattechef eller Mikkel, og få 2 timer ind i den der kalender der. Ja. Det er godt godt. Ja. Jamen, Mark, det har godt nok været super interessant at høre om hvad du går og laver, og jeg har i hvert fald lært noget. Det er helt sikkert. Ja. Både på skrivefronten og workshopfronten. Så super fedt. Yes. Og jeg håber meget, at nogle af vores lyttere også har lært noget. Her på Faldrebet, så vil jeg da opfordre folk til, at hvis de har et eller andet, de godt kunne tænke sig at spørge dig om. Nu har jeg ikke aftalt det med dig, men jeg håber, du er med på det. Så er de velkommen til at prøve at bruge det der kommentarfelt, der kommer til at være nede under den her podcast, til at smide spørgsmål ind. I må også gerne smide dem på mail, hvis I ikke har lyst til at gøre det offentligt. Så skal jeg nok prikke til Mark og høre, om han har tid på næste tirsdag til lige at kigge på nogle af de spørgsmål, der er kommet. Det vil jeg meget gerne. Super. Jamen, tak fordi du ville være med. Det var så lidt da. Det var spændende. Godt. Hej. Hej.